Vi er i dag nede i Helsingør Indre By, hvor vi skal tale med Karin Siersen om springet fra at sælge rejser og til at blive selvstændig. Helsingør Bykerne har på det seneste fået en masse nye butikker. Blandt andet en ny butik i Bjerggade, som hedder Barustik, og hvis indehavere er to energiske kvinder, som begge kommer fra rejsebranchen, nemlig Karin Siersen og Henriette Giese. Karin har blandt andet været op i Top Tours op i Bjerggade, og Henriette Giese kommer inden for København fra Profilrejser. Og nu vil jeg selvfølgelig spørge dig, Karin. Allerførst, tak fordi vi overhovedet måtte komme og besøge jer i jeres nye domicil. Hvad var egentlig årsagen til, eller at du i sprang fra rejsebranchen og så pludselig blev selvstændig? Jamen, det er en lidt længere historie. Ja. Henriette og jeg, vi kender hinanden af omveje og havde sådan hver især gået og tænkt på længe, at vi synes, det var spændende det her med, vi er vant til at rejse meget i Østen, og synes, at de her møbler for Østen var spændende. Og vi har gået sådan lidt hver for sig og tænkt i, at vi gerne ville importere dem og fortælle de historier, der er omkring de her møbler. Og vi er begge to meget begejstrede for Indonesien og Bali. Og så igennem fælles venner og bekendte, så har vi stødt på hinanden flere gange og blev enige om, at for et års tid siden, at nu ville vi gå sammen. Slå pjalterne sammen, og så kom corona lige pludselig, og så fik det fart på. Men tanken, den havde været der længe. Okay. Ja. Men så har I så oprettet det. Hvordan har det så været følt? Den følelse, hvordan har den været pludselig at skulle stå med, om jeg så må sige, budget? Her fik I jo i jeres jobs, fik I jo lønnen ind på kontoen hver måned. Nu skulle der pludselig tage stilling til noget helt andet. Hvordan har den følelse været at tage det kæmpe skridt, det jo ikke engang er, at gå fra et fast job og så til at blive selvstændig? Jamen, det har været rigtig spændende og rigtig lærerigt, men også udfordrende, fordi man gør sig ikke begreb om, hvor mange ting man skal sætte sig ind i lige pludselig. Mm. Der er ikke nogen af os, som er særlig begejstrede for regnskaber eller sådan økonomidelen, så vi var ret hurtige om at få en revisor for eksempel, men alle de andre ting, dem har vi sat os ind i, og jeg har selv den kommunikative del med mig. Jeg har også gået på noget kursus i noget digital markedsføring, fordi det var også en del af hele konceptet, det var, at vi godt ville fortælle historier fra de steder, hvor møblerne kommer. Så der har været mange nye ting at sætte sig ind i. Mm. Ja. Men jeg hører nu, at du taler om Indonesien. Mm. I har jo rejst meget i hele Fjernøsten. Jo. Var der andet end Indonesien? Hvorfor er det lige nøjagtigt blevet Indonesien og Bali og Lombok og de der steder? Hvorfor er det det? Er det fordi, der specifikt var noget ved specielt den møbelform og den kultur derude? Ja. Okay. Altså Bali er jo sådan en lille unik ø i sig selv. Må man sige ja til. Ja, men helt specielt både religion og kultur, ja, som man ikke finder andre steder i verden. Og der har været og på Bali, der har et hvert hjem sit eget lille tempel, og der er et utal af templer, som betyder, at man historisk har haft en masse kunsthåndværkere på Bali, som har skulle producere ting til templer, både træskærearbejde og arbejde i sten og også i ædelmetaller. Mm-hmm. Så der er så mange, så stor en kunstnerisk åre på Bali, og så mange mennesker, som kan noget med kunsthåndværk. Og derfor så er Bali bare et oplagt sted, hvor det simpelthen det er et overflødighedshorn af kunst og kultur. Og det synes vi selvfølgelig begge to var rigtig spændende, og har begge to været på Bali rigtig mange gange, og bare tænkt, ej, hvor vil vi bare gerne tage noget af Bali med hjem. Og det har vi så gjort, hver for sig kan man sige, på forskellige tidspunkter, så vi havde faktisk noget at starte ud med. Jamen, det kan man jo se, når man kigger så rundt i butikken her, hvor meget I egentlig allerede har fået med. Men jeg kunne forstå på dig, at I venter en større forsyning af nye varer. Er det rigtigt? Ja, men vi er i gang med at finde ud af, hvordan det skal foregå i øjeblikket. Fordi det er jo ikke så nemt at rejse til Østen, lige pt. Og der er ikke så meget selv sej. Airways er ligesom lagt ind i dvale, ikke? Jo, det må man sige. Mm-hmm. Så, men vi har nogle kontakter på Bali, og vi er i gang med i øjeblikket at prøve at finde ud af, hvem vi kan stole på, og hvem der kan hjælpe os derude med at få sendt nye varer hjem. Og så har vi selvfølgelig også fået nogle leverandører herhjemme, som vi bruger i første omgang.
til sådan de mindre ting, og som også har importeret længe igennem altså ting fra Indien, primært for eksempel de tekstiler, vi har. Det var også en opgave, vi selv ville have givet os i kast med, og vi havde også selv planlagt, at vi skulle til Indien, men det er så også blevet udsat lidt. Men så har vi nogle rigtig gode leverandører lige i øjeblikket, som vi er rigtig glade for. Så vi prøver bare at finde nogle andre måder at gøre det på. Men jeg kan forstå, I har altså, ud over det med Indonesien, har I også lidt sådan sideløbende noget andet? Indien taler du om nu? Ja, altså vi har begge to sådan været ret begejstrede for alle de her tekstiler, man nu kan finde i Indien. Og i Indien, der går man med sarier, og det er jo sådan nogle klædestykker, der er en 6-8 meter lange. Ja. Og når de bliver kasseret, kan man sige, så... så er der kommet en tradition for, at der er i hvert fald mange, der er begyndt at producere enten madrasser eller puder, alle de her smukke stoffer, som jo stadigvæk er rigtig gode. Og det er jo, det koncept kan vi også rigtig godt lide, at man genanvender de her smukke stoffer, og så får de et nyt liv. Hvordan er I blevet modtaget her i Helsingør? Så jeg tænker på konkurrenter, der selvom det ikke lige er konkurrenter om hjørnet, men hvad med naboerne? Jamen, jeg hvordan har I opfattelsen af, at I er blevet modtaget her i byen? Og for kommunen for den så skyld? Ja, altså kommunen ved jeg ikke rigtigt. Vi har kun været i gang i en 10-dages tid efterhånden. Men jeg synes, naboerne er vi blevet rigtig godt modtaget af, og også af kunder. Altså folk har været meget glade og søde og begejstrede, og så det har været en virkelig god oplevelse. Okay. Ja. Har I fornemmelsen af, at nogen kunne komme ind og bruge jer i forbindelse også nu med julen? Ja, altså vi... Det synes jeg. Vi tænker selvfølgelig lidt i, fordi vi vil gerne sådan bevare det koncept, vi har. Og det er jo ikke sådan noget med kravlenisser og sådan røde ting, kan man sige. Men vi... vi tænker selvfølgelig meget i. Nu har vi en fysisk butik, så vi gerne vil også kunne levere nogle lækre gaveartikler, og der har vi for eksempel fået sådan en cremse af derovre, og det er jo også sådan lidt, der er vi gået efter de her lækre dufte, som man også kender fra Østen, altså for eksempel lemongrass og jasmin, sådan så at det passer ind i konceptet, og det er jo selvfølgelig også noget, det er noget, vi køber igennem nogle danske leverandører, som bliver produceret herhjemme, men som passer rigtig fint ind til som butikken. Har en snært af Østen stadigvæk. Som har en snært af Østen i sig, og det er selvfølgelig det, som... Altså, så er vi egentlig rimelig rummelige i forhold til, hvad vi kan sælge, så længe at det er inden for det univers, kan man sige. At den her fornemmelse af... Altså, vi vil gerne have, at folk kommer ind, og så tænker de, ej, jeg kan ikke komme til Bali eller Thailand, men hold da op. Altså, det her, det er lidt som at træde ind på et balinesisk hotel, eller jeg kan købe den her ting med hjem, og så kan jeg få fornemmelsen af Bali derhjemme. Okay. Så det er sådan lidt hensigten. Du fortalte mig, at du havde en anderledes historie. Du var udover, at du havde været i rejsebranchen, havde du også andre uddannelser. Ja. Og hvad gik det på? Jamen, så du kan bruge jeg har været i rejsebranchen i mange år, men har også taget en journalistuddannelse, fra RUC. Og har også arbejdet med livsstilsjournalistik, og selvfølgelig også skrevet rigtig mange rejseartikler. Og så flyttede jeg herop nordpå, og havde en forbindelse til TopTours, og kunne se en idé i at kombinere det hele, sådan så jeg både kunne bruge mine kompetencer inden for at skrive tekster, men også min gamle... kompetencer inden for salg. Så det har været sådan lidt en kombination af, at det har været sjovt at kunne en gang imellem skrive tekster, og så stadigvæk kunne sælge Østen, som jo primært var det, som jeg sad med i TopTours. Så kan man jo virkelig sige, at du er klædt på til opgaven her nu. Ja, så det her, det er ligesom lidt, jeg tænker, det samler ligesom alle trådene på en eller anden måde. Den her lyst til at rejse ud, og det kommer vi jo til på et tidspunkt. Ja, det må vi håbe. Fortælle historierne fra Østen, som jeg har gjort så mange gange før. Så jeg har både været på presseture og på studieture, og har været rigtig mange steder, både privat og arbejdsmæssigt. Mm. Og jeg synes, det er rigtig spændende at kunne arbejdsmæssigt både tage ud og finde de her lækre ting, som vi elsker, og så samtidig kunne fortælle de her sjove historier, der er fra Bali, Indonesien, Indien. Den del af verden. Ja, ja. Hvad har I så planer? Må man spørge om det? Må man godt, men vil du også svare på det?
Ja. Det kunne være, der var noget, I havde yderligere ting. Nu har vi været inde på det med Indonesien. Ja. Ja. Vi har talt lidt om Indien. Er der andet, som I går sådan og pynser på på lang sigt? Hverken i dag eller i morgen, men sådan... Vi går hele tiden og tænker, fordi vi vil gerne udvikle os lidt, og vi vil jo gerne, vi vil gerne byde velkommen til nogle nye idéer, hvis de passer ind i det her univers, ja, det kan klar. Man sige. Okay. Så jeg tror lige nu, der er vi bare rigtig meget på udkig efter nogle ting, som passer ind i det her med. Altså alt inde i den her butik her, mere eller mindre, er jo håndplukket. Vi har jo begge to været ude på Bali, og så simpelthen selv udvælge og sige, den der vil vi gerne have, den vil jeg gerne have. Så det er lidt en del af konceptet, og det vil vi gerne holde fast i, men de smykker, vi for eksempel har fået, som også er smykker, af, som nogle piger sidder og laver i Jylland, er også håndlaget, alt er håndlaget. Og det, er sådan, det gælder også for stort set alt i den her butik. Ja, okay. Så det synes vi er spændende, så længe at det er inden for det koncept, at det er noget unikt og noget... Altså, at det er unikke ting. Og det kan godt være, at vi har mange af de samme ting, af de små, men alt er stadig lavet hånden og ser ikke ens ud. Så det er egentlig det, der bare det, der er grundstammen lige nu, og så er vi faktisk helt åbne for, hvis der dukker nye idéer op. Ja. Og lige nu, der tænker vi, og nu er vi bare i gang med at prøve at få den her butik i gang. Og få gjort kendt. Ja, og ja. Få den udbredt, og ja. Så er vi også meget modtagelige for at høre, hvad kunderne synes. Ja. Så vi synes, det er spændende at se, hvad er det folk, de gerne vil have, og hvad er det, de synes, der er spændende, og hvad vil de gerne høre om. Vi er jo selvfølgelig allerede i gang på sociale medier, og det er jo også rigtig spændende at se, hvad er det for nogle historier, folk kan lide der. Ja. Fordi det er jo også en del af selve markedsføringen. Ja, absolut. Og det er vigtigt. Ja. Men det ved vi jo godt i vores branche, hvor vigtigt det er at komme ud for. En ting er, at I har en butik, men det skulle andre også gerne vide. Ja. Ikke også? Jo. Vil du være, Karin? Jeg vil ønske jer held og lykke med det her projekt. Jeg synes, det er spændende. Tak. Og jeg kan kun ønske jer held og lykke med det. Tak. Tak, fordi vi måtte komme. Selv tak.